Det her er Jim. Han vil gerne være rockstjerne. Det her er Ellen. Hun er blomsterhandler. Det her er Oliver. Oliver har 5 dage til at organisere en konference for 154.000 mennesker, spredt i 9 forskellige lande. Helt på egen hånd. Jim har brug for fans. Ellen har brug for kunder. Oliver har brug for hjælp. Jim brugte e-marketer til at invitere alle sine venner til en koncert. Jim blev populær. Ellen markedsførte åbningen af sin butik på Facebook og på nettet. Ellen fik travlt. Og Oliver importerede sin kundeliste fra Excel til e-marketer, sendte e-mail-invitationer, lavede registreringssider, spørgeskemaer, sms-påmindelser, evalueringer, notifikationer til de kundeansvarlige og et website til eventet, som han linkede til de sociale medier. Alt sammen helt på egen hånd. Så gik det op for alle, at de havde behov for mere. De voksede. For at holde sine fans opdateret, havde Jim brug for Facebook og weblinks som Ellen, og en måde at holde folk up-to-date på, når han var på turné som Oliver. Ellen havde behov for at sende automatiserede opfølgninger som Oliver og e-mail-invitationer som Jim. Oliver havde behov for at integrere hans eksisterende CRM-system og Google Analytics og at sætte en bunke kampagner mere op som den første, hvilket de alle kunne gøre nemt og enkelt, blot ved at tilføje mere til det arbejde, de allerede havde lavet. Internetmarketing, som vokser med dig. Vi giver dig værktøjet. Du har idéerne. e-marketer.